Halløj, og velkommen til. I dag der spiller vi sådan noget, der hedder Slide. Sådan et game mode, hvor man har is på fødderne, og så har man en grappler, som er uendelig. Og så, ja, lolder man bare rundt med det. Det blev ikke så særlig meget. Sådan mange games. Vi vandt et enkelt game, som I også ser i videoen. Fordi at vi havde tænkt os at recorde videre dagen efter. Vi spillede lidt senere om aftenen. Men det er det ikke mere. Det er erstattet. Så ja, det må, I må nøjes med det her. Men jeg synes stadig, det var sjovt, så jeg vil gerne lægge det op alligevel, fordi jeg hyggede mig. Okay, ja, what? Okay, jeg lægger, når jeg bliver ikke, ja, same. Er han her? Jeg rammer ikke skidt med den her. Ja. Nå ja, han er død. Ja, det gjorde han. Oh, shift. Har en god ting? Han har en bedre AR. Øj, han... Øj, du har simpelthen AK'en også? Ja. Holy shit. Jeg var bare til at glemme mit tag, altså. Åh, ja, han er en grappler, det har jeg glemt. Oh, fuck grappleren, ja. What the fuck? Fuck, der er en, der har en pump. Jeg har ikke noget våben. Jeg har også en pump. Han har pump oven af SMG, hvad fuck mener han? Jeg går efter dig. Vi har en kæst herovre, kommer jeg. Fucking nerd, man! Fuck fucking liv! Hey, hvor... Ej, den kommer efter mig. Oh my god, det er det forvirrende. Hvor er de skjold også? Der er en, der har været op til dig. Ja, han er hvid. Endelig liv. Hvor er ham den anden af? Kommer der. Han er endelig hvid, eller? Død. Holy shit. Jeg var bare tæt på at glæde noget af min tag, altså. Åh, oh, ja, han er en grappler, det har jeg glemt. Oh, fuck grappleren, ja. What the fuck? Fuck, der er en, der har en pump. Jeg har ikke noget våben. Jeg har også en pump. Han har pump oven af SMG, hvad fuck mener han? Jeg går efter dig. Vi har en kæst herovre, kommer jeg. Fucking nerd, man! Fuck fucking liv! Hvor... Ej, den kommer efter mig. Oh my god, det er det forvirrende. Hvor er de skjold også? Der er en, der har været op til dig. Ja, han er hvid. Endelig liv. Hvor er ham den anden af? Kommer der. Han er endelig hvid, eller? Død. Hvordan fik dig? Jeg kan også have en try her lidt. Ej, man kan rotere, mens man bruger midkit. Ej. Hvad, man kan bare gå rundt? What the fuck? Åh, lol. Har du også bare uendelig skud allerede? Jeg har 250 AR, ja. Og så 7 shotgun. Okay, jeg har 180 shotgun skud, så jeg er sådan lidt. What the fuck? Whee! Hvad er det? Ja. Okay, det er mærkeligt det her. Whee! En gave til mig. Fucking besværligt at bevæge sig rundt, jo. Ja. Gave. Der er nogen, der kan høre nogen. Gave. Der er midkit. Der er nogen, der lander på os. Jeg har et midkit, hvad fuck? Der er en på os. Ja, han står over. Jeg kan se, jeg får edit den her, hvad fanden har jeg gang i. Han er lidt... Inden du håber med. Der er ham heller ikke noget HP. Og er det squat? Jeg har ikke glemt. Åh, de bliver flere. Ja. To the deuce. Dang it. Whee. Fuck. Oh my god. Der er sindssygt mange folk herude. Hans venner derovre. Ja. Jeg er ikke for bad. Hvem er nok? Han tog simpelthen lige en gave her. Jeg kunne godt bruge et våben. Der er et våben. Der er en SMG her. Her på den. Ja, den der. Oh, ja.
Nå, endelig jo. Nok. Der er ikke match til det her. Åh, der er flere. Hvor står han? Jamen, de kommer efter mig. Der kommer en to med en shotgun. Ja, jeg kommer. En er med low. Kom dem. Ja, så er der en til der. Og så kommer der en to mere. Der. Han er low. Nice. Op på huset. Kommer en mere nu. Another pump! Kommer en mere? Jeg prøver, at jeg kan række. Fem minutter, så jeg går meget. Der står en lige der. Det ved jeg godt. Han er op til ingenting. Hvor laver han? Han er tre mere mod mig her. Ja. Det er også det, vi står og skyder. En mere nok. En over mig her. Han er hvid, han er død. Der er flere. Hvor er der mange, mand? Der er ikke død inde. Der er en over mig. Han er død. Okay. Skud over. Han er heavy! Og der er en nede i loot her. Ja, hallo. Han er en heavy! Okay, jeg har fodbold for, jeg har dig. Dang it. Vi har simpelthen fået besøg af Saki. Har vi det? Det har vi simpelthen. Vi har simpelthen fået fint besøg. Halløj! Wee! Er der flere? Hvad? Vi spiller slide. Det er sådan lidt besværligt, vil jeg sige. Nå ja, det kom tilbage igen. Det er helt ja, squats. Oho, det er. Jeg har kun en burst. Skal jeg så... Ah, lige stød. Hey, no. Han finisher mig ikke om der. Jo. Det gør ham. Okay, det er nok. Er den sidste tilbage eller sted? Jeg kan prøve at komme op til det, Isko. Det er lidt svært. Jeg kan godt komme ned til dig, hvis det er det. Hvad? Ej, jeg kan godt have stoppet mig, ham der. Han prøver at skubbe mig væk! Jeg kravler efter. Nej! Han kommer her. Oh my god, han er irriterende, ham der. Han skal bare dø. Endeliv. Et HP eller sådan noget. Jeg er nummer 42. Nå, okay. Okay, ja, what? Okay, jeg lægger, når jeg bliver ikke, ja, same. Er han her? Jeg rammer ikke skidt med den her. Ja. Nå ja, han død. Ja, det gjorde han. Shift. Har han gode ting? Han har en bedre AR. Oj, han... Oj, du har simpelthen AK'en også? Ja. Dem, han kæmper mod, de er sgu ikke sjove. Ikke? En nok. Au. Jeg skal lige være kanten, er det godt sådan her? Bam. Nej, jeg er nede. Ja, det er også. Kommer en mere. Bag jer. Han er hvid. Bag jer. Han er ramt, han har 40 HP. Han er nok. Nice. Oh shit, der var der over 2 af. Kom her. Jeg hopper ud. Kommer med ned den ene. Han gik op igen. Tror jeg. Oh my god, der er en, der står ikke her. 37, are you kidding me? Oh my god. Kan du ikke? Han er ramt ud om der. Han er nok på den der. Oh fuck. I får vende på mig, så skyder jeg ham. Så skyder han sgu ikke af. Så er der 3. Heavy shotgun. Det går, hvordan er god. Jeg havde ikke rigtig noget godt. Oh no. Han er blå af jer også. Dang it. Der er en på en plads for mig, Isker. Jeg er på vej tilbage. Jeg kan ikke nå at blive. Jeg kan ikke bygge der. Kan du lade være? Mate. Tak. Ja, kan du nå bimse? Nej. I got him. No. Jeg er færdig. Jeg bygger ind her. Det er, du skal ind og blokere mig. Jeg bygger derinde. Oh my god, jeg kan ikke ramme noget her. De er to hold. Ja. Jeg kan få meget fart på, hvis man holder nok oppe og grabler sig ned i jorden, så får vold meget fart på. Ah. Der. Wow. Det er effektivt. Miau.
Oh shit. Hvorfor er det, han skal lade dig hoppe af? Der er god speed på hende. Også en i Trump. Jeg går til Trump. Han kommer over mod mig. Der er to i Trump. Der kommer en kagemand op. Ja. Han er ved. Hold kæft, der er kaos. Hvor fanden var han af, ham kagemand? Det er sygt. Er I mere? Og en rot. Er der to mere op? Kom indenfor, Rosalmand. Han er lidt for Rosalmand. Han er... Han er nice. Og flere minions. Er en bag os med en minigun? Satan. Han er hvid. Det var da nok en fejl, at du kommer her med din minigun og spiller for meget på den måde der. Yes. Miau. Denne. Ja. Og en default. Kæmpe fik. Lamer fik default. Fik den ene lamer. Hvordan er han der? Den anden lamer. Den tredje lamer. Lamer er død. Nice. Øj, der er en til. Men hvad med den fire? Han er død, ham der. Nej, så er han mere. Hvad med den femte? Fed. Men hvad med den sjette? Another one. Der er et helt nul. Der er en laser hernede for mig. Han er skurten, han er en maniac. Skurten er nej nok. En mere. Det er fine at love. Lad os snakke. Den nakkede en. Han døde eneste, okay. Det er minigun OP, det her. Mhm. De er begge to hvide. Kommer. Nej, han fik mig til at danse! No. Kommer. Det er simpelthen en ude bimses vilje, det der. Han er også minigun. Han er også minigun, han er maniac. Åh nej, kun er lov. Han er død. Jeg kommer bare hen til jer med ham. Nej, han fik mig i luften! Not tofu! Det er begge, og de sidste to hold, der er på mig. De har også minigun! De har bare minigun. Ja. Fint nok. Nok tofu. Finish tofu. Jeg tror, jeg finisher en eller anden der. Det var nok tofu, jeg lige finisher. Hvad fanden er han henne? Nok er det en. Det er min sidste, vi ved på. Ellers er der en. En til der, så en der også. Næh. Der er en minigun, der kan man trampe. Rammer jeg ingenting her. Han er hvid. Han død. Ah, der er en minigun på jorden, så ikke du kan tage. Fanden ham på sidste. Yes, hvor er min minigun? Hen ved den ramte, han lige fightede så. Ej. Skal vi næsten, vi skal stå samlet, og så komme hen mod ham. Ja, ja. Skal du lige lade være? Skal du lige kunne lade være med det imellem? Ja, det er også det. Ja, kommer. Kunne han lade være med det der? Eller hvad? Ja, minigun. I skal også minigun. Ja. Vi har to mini. Bare gå mark på ham. Okay, er vi klar? Minigun Nation! Ja! Jeg er vi stadig ikke måned. Så er jeg i gang igen. Som vi kender ham.